Morfar, var det dig, der... Hvis det var, så ved jeg ikke lige. Var det dig, der slukkede vores telefoner? Se, nu er det blåt. Kan du se, hvor blåt det er? Jeg kan se det grønt derovre fra. Det er blåt. En tydelig. Nu er det grønt. Nini, nu er det grønt. Jeg kan forstå på, at han ikke vil give os natro. Nej. Nu begynder han at lyse med det der igen. Morfar, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre her, mand. Nej, nu bliver det blåt igen. Mm-hmm. Men jeg skal lige op og sidde. Det var tæt på. Det er nat, mor. Nej, det er faktisk morgen. Ja, det kan vi godt sige. Hvorfor fløj der så ikke så mange af dem der før? Er det fordi det er støv, eller hvad? Jeg har sagt til dig i dag, mor. Prøv at se, om du kan lave nogle af de store runde på kommoden nu. Kan du lave nogle af de store runde? Ja, tak. Ja, du må gerne lave flere af dem. Store runde. Ej, hvor er det. Jeg elsker dig, morfar. Det er helt vildt. Ja, tak skal du have. Det så jeg godt. Ej, bare jeg kunne vise mamma det her. Vil du så blive glad? Vil du blive glad? Det tror jeg, du vil. Det tror jeg, du vil. Ja. Mærkeligt. Det skal jeg nok lade være med at plage dig mere, morfar. Men jeg er nødt til at vide en sidste gang. Er du over ved bamsen nu? Prøv at skifte farve. Jeg ved, at din farve er blå. Tak. Kan du skifte igen? Du aner ikke, hvor glad jeg er for det her. Det skal du bare vide. Det er simpelthen så dejligt, at du har været hernede. Selvom du også slukkede for vores kamera, det er helt i orden. Du er tilgivet. Så kom der en anden farve, Nini. Hvad? Kommer de store der. Jeg tænker sådan på, om man kunne holde de der væk. Så
Se, nu er det blåt. Det er der stadig. Nu tager jeg lige et par billeder, og så siger vi godnat for i nat. Jeg må hellere prøve at få sovet lidt. Nu er det hvidt. Lidt tak. Nu er det hvidt. Så tror jeg, at min morfar er gået desværre. Min kongeblå morfar. Så må jeg have det godt op, morfar, indtil vi ses på den anden side. Jeg håber, skulle du have lang tid til. Ja, det håber jeg også. Godnat, morfar. Godnat.